dag. Jeg skal bevise, at integralet for en funktion er lig med arealet under det samme. Og jeg kan starte med at definere en punktmængde M, som findes under den kurve, jeg vil tegne. Og den er en ordentlig base af et udtryk her. Vi har koordinater i form af x, altså punkter. Den her streg betyder for hvilket det gælder, så kommer alle definitionerne. Der er en videre grænse på x-aksen A, og alle x-værdierne er mellem eller på, når det bliver A og B. Det er vores grænse på x-aksen. Grænse og der er mere. Mindst 0 eller højst fx. Så det betyder simpelthen, at alle de her punkter, og de punkter har altså et areal, vil befinde sig mellem x-aksen og kurven. Ud fra det her kan man opskrive en række udtryk. For eksempel A af M, hele areal, med A af B. Vi kan benytte det. Vi kan se på, at B er den grænse, der er længst til højre, og simpelthen er den største mulige x-værdi, for det hele areal. Vi kan også skrive udtrykket A af A. Og det er bedre, som vi har set, når man først går turen på. Men arealet til A vil være 0, hvis man ikke går noget stykke, der vil ikke være nogen grundlinje og gang med i arealet. Men arealet fra det samme sted, så vil være 0. Så tegner min funktion. Og ja, så kan vi så indsætte nogle forskellige værdier på det her interval, eller den her funktion. Start med A. Ja, er det mindst mulige, eller den mindste værdi, vi har på intervallet. Og inden for det her, den her kurve, kan man så se på forskellige ting, der sker, som så leder os frem til et udtryk. Og vi vil komme ind på lidt mere her faktisk, at vi prøver at finde det hele taget. Det er, at en afledte af arealfunktionen er lige med den funktion, vi oprindeligt havde. Så at kan mærke x og mod x. Og en anden måde at skrive det her på, det er, at det her udtryk af mærke af x kalder vi også for differentialkvotienten. Det kan vi opskrive lidt op som a x over x minus 0 går mod f af x 0 for x målet med x. Det går rundt det her udtryk, vi kommer frem til. Vi kan se, at det udtryk for hældningen på arealfunktionen, altså den differentierede arealfunktionen, er lige med den originale. Og det jeg kommer tættere på ved at indføre en variable i det her interval a b. Så jeg indsætter noget her, når vores fordi der er udbrændt, så det kommer ind på nu, at det faktisk har en væsentlig betydning, at x er større end x0 her. Det er ikke noget, man bare lige kan antage, at det er lige meget om x eller x0 er størst. Det er selvfølgelig noget, man viser sig frem til, at rækkefølgen ikke spiller nogen betydning. Det får vi så se, at det gør den ikke. Men det jeg egentlig viser, det er, at x, ja, det her udtryk,
Det gælder, når x er større end x0, altså x er gået med x0 fra positiv side, fra siden, der er større, end bil, der er større. Det kommer vi til at se i 2 sekunder. Men jeg vil fortsætte med at tage nogle ting ind. Jeg starter med at skravere et areal her, altså arealet mellem de her punkter. Det er vores udtryk herovre på billeder. Altså arealet her mellem x og x0 vil være arealet til x minus arealet til x0. Og arealet i det hele område vil være arealet, altså det her udtryk, arealet til b, eller arealet til b på b. Man kan egentlig også godt skrive det op som arealet til b minus arealet til a, som vi gør her, som vi tidligere har etableret, så er a til a. Så arealet til a, for at komme videre, skal man indføre endnu flere variabler. Og det betyder egentlig ikke så meget, hvordan koden ser ud, men for at gøre det mere overskueligt, er tanken sådan, at der inden for intervallet findes både et minimum og et maksimumspunkt, som så gør, at jeg kan sætte værdierne x1 og x2 i de her punkter. Det lader mig så også få en udtryk. Det bliver så lige her med x1. Så jeg her et minimumspunkt og x2 i maksimumspunkt. Og altså stadig sammen med arealer. Ja, at højden her x-værdier er, kan man sige, bestemmer størrelsen af arealet, altså højden til det mindst mulige højde under kurven i det her interval, vil også give det mindst mulige areal, og det højst mulige højde vil også give det højeste areal. Så jeg kan også skrive en ulighed fra det her udtryk, som er en rigtig areal i intervallet, men som jeg ikke bare lige kan regne ud på halvmillimeter. Men et minimum maksimum vil altid findes. Også selvom jeg har en retning, så vil det bare findes i fremtiden. Så jeg opstår uligheden her. Jeg starter med at sige, at det er efter x1, højden til x1 er minimum højden. X minus x0 er mindre end lige med et rigtigt areal. Og så er mindre end det højeste mulige areal. Ja, det er x gange x minus. Ja. Og komme videre med det her udtryk, så dividerer jeg med x minus 0 på alle sider. Og så er det vigtigt for mig lige at tænke over, er det egentlig en negativ værdi, det vi ser se. Det er det så ikke, så man regner ud. Det er defineret x som værende større end x0 som en funktion. Og grunden til, at det er vigtigt at betragte, eller tænke over, det er, at x minus, hvis man dividerer det ganger med en negativ værdi i en ulighed, så skal man huske at vende ulighedstegningen. Det skal jeg i det her tilfælde. Så jeg går videre. Jeg siger, at x lige med Danmarks smør af x minus 0 over x minus 0. Så er det derinde, lige med det jeg så kan gøre for at komme videre og faktisk bevise, at arealet til under en funktions kurve, efter nogle kriterier, jeg har bestemt, er lige med en grad. Jeg lader x gå mod x0. Og vi ser så, at hvis jeg lader x gå mod x0, så
så vil de andre punkter følge med i det, at de findes mellem punkterne x0 og x. Og så vil der stadig være et maksimum og et minimum i det her interval, så det bliver mindre og mindre, de er også spændt sammen. Så hvis vi lader x gå mod x0, så vil både x1 og x2 gå mod x0 på samme tid. Så jeg kan opskrive udtrykket for det. Ja. Og skriver en film af den differentiale problem. Det er også vigtigt at komme det er. Jeg er gående mod f(x)0. Du kan se, hvis jeg lader x gå mod x0, både f(x2) og f(x1) går mod f(x0), jeg har forklaret. Så er det her udtryk, hvis du fanger imellem, vil du kun gå op eller passe, hvis du stadig skal lige med f(x0), når det går mod x0. Så det kan jeg konkludere i min klasse. Jeg synes, at tilføje, at det er pludselig, det gælder, og at jeg ikke nødvendigvis har bevist, at det gælder for den anden side. Altså hvis x er mindre end 4. Ja, det er min differentiale bestilling, jeg har her, og jeg kan se, at jeg er kommet frem til det samme udtryk, som jeg vil ikke skrive op her i begyndelsen. Og lad mig så konkludere, at differentieret af arealfunktionen er lig med x0, eller så den originale funktion. Så der er en sammenhæng mellem arealet under kurven og yderligere. Hvis man så vælger at gøre x0 større end x, vil man så komme frem til, at der bliver ændret på nogle fortegn, men i sidste ende kommer man faktisk frem til samme resultat. Det er et meget lignende bevis, og ikke helt nødvendigt for forståelsen. Så for at gå videre mangler man dog lige at tage et skridt, fordi vi har kun vist, at arealfunktionen det vi mangler at vise, det er, at enhver stamfunktion til kurven går, hvis man skal finde arealet under kurven. Så jeg kan opskrive et par udtryk ud fra nogle ting, skrevet op ved definitionen punkten. Der er en arealfunktion. Ja, det er en arealfunktion. Jeg skriver a af b minus f af b. Altså, den eneste forskel mellem hver stamfunktion og en anden vilkårlig stamfunktion, altså vores a-funktion, en rigtig funktion, og en vilkårlig stamfunktion vil være en konstant. Sådan gælder det bare. Det er den eneste måde, vi kan variere de her stamfunktioner på. Og jeg vil faktisk skrive det her udtryk a, på samme måde lige med den her fald. Og jeg ser, at de her to udtryk er lige med den samme konstant, og jeg sætter dem lige hinanden. Så får et udtryk, der hedder a af a minus f af a. Med a af b minus f af b. Jeg kan så lægge f af b til begge sider og trække a af a til, eller a af a fra begge sider og komme frem til det, som man ønsker at komme frem til. Ja. Og f af b minus f af a. Og vi med a af b, en arealfunktion minus a af b. Jeg kan så videre lave lidt om på det her udtryk,
i det at AAA bliver 0, som jeg har forklaret tidligere. Det vil så være lige med A og B. Så længe jeg vælger en hvilken som helst korrekt stamfunktion, så vil jeg komme frem til det rigtige areal. Og af praktiske årsager, så vælger vi altid den stamfunktion, der har konstant 0 lagt til. Det vil bare gøre tingene nemmere. Vi kan simpelthen blive hurtigt det, men som viser meget smart, hvordan der er en sammenhæng, i hvert fald meget sandsynliggør en sammenhæng mellem arealfunktionen under en kurve og integral, eller arealfunktionen differentieret. Så jeg har en kurve, der hedder f af minus 3x, men vi hurtigt kan skitsere her. Meget simpelt. Så bare en kurve med en høj hældning her, og det hele visen eller opgaven går ud på. Det er at finde en funktion for arealet under den her kurve, bare ved at betragte, hvordan den ser ud. Så vi ved, at et areal i hvilket som helst sted på den her kurve, altså det former en anden form for trekant. Altså der er en anden trekant med retning. Og funktionen, eller formen for areal på en trekant, det er altså halv gange højden gange bundlinjen. Bundlinjen er rimelig simpel at bestemme, og bare den ekstra værdi, jeg vælger, altså den mængde, jeg skal gå ud fra 0. Og højden vil så være f af x, altså x. Så jeg kan opgive en arealfunktion for ax, som er lige med halv gange x gange 3x. Det kan jeg i bortestående udbud give til 3 halve x i gang. Det jeg så vil gøre, det er at vise, at hvis jeg differentierer den her arealfunktion, så kommer jeg tilbage til den originale funktion 3x. Så jeg tager og viser, at man mærker x, vi finder halve x i anden, differentieret, og for at differentiere det her udtryk, skal jeg trække en fra i eksponenten, og hive totallet ned til det her x, og hvis det er 1, der bare x, ganger jeg med konstant foran 2, så det bliver 6 halve eller 3, så jeg kommer frem til 3x deler lige med fx. Så jeg har så vist, eller det er sandsynligt gjort, at der kan være den her sammenhæng mellem areal under kurven og en integreret funktion. Og